så sammen og velkommen til Martins kanal. Vent lige. I dag skal vi simpelthen åbne Pokémon-kort igen. Og vi har fået sådan en tre Battlestyles. Ja. Ja. Jeg har også fået en, og det er det samme. Eevee. Så skal jeg åbne. Vent lige. Så er der også et samme simpelthen. Jeg starter bare med en faktisk. Så bare den her. Det er spændende. Det er rigtig spændende, og jeg plejer jo at være ham lidt nældig. Ja. Og der er mange fede trainers. Det er bare trainers, vi går ud efter. Oh, hvid kode. Hvid kode. Okay. Hold up. Jeg siger ikke nogen, fordi det... Oh shit. Kan du noget? Nej, jeg tror ikke. 3. 3, 2, 1, nu. Ja. Nu er det min første pakke. Ej, hvis det fucking er min gode, så havde jeg det. Så tager med den nu. Vi er cool. Okay. Nej, den du er så heldig. Du er så heldig. Så er det noget. Energy. Holy shit. Okay, læg den lige sted. Nej. Jeg kan ikke være med heldig end det der. Fuck, du er heldig end. Jeg hader dig. Du har så godt held. Og der er ikke konto. Endelig godt. Sæt dem. Er ikke noget? Jeg tænker bare, at jeg åbner min sidste pakke. Den skal jeg hjælpe. Fint nok. Hvad er det? Fuck mit løgnliv. Simon, du er så heldig. Det er engang sjovt. Yes. Det er godt. Nej, hvis jeg havde åbnet den her pakke.
tak fordi jeg ser med på den her video. Husk at like, subscribe. Hvad tager jeg på klokken? Så I kan få notifikationer, når jeg skal lægge en ny video ud. Hej hej.